Jeg er Kido, og jeg er med til at starte noget af taekwondo op her i Danmark, siden jeg kom hertil som flygtning. Jeg startede til taekwondo, da jeg var 7-8 år gammel, i begyndelsen af 70'erne. Taekwondo for mig er jo mere eller mindre blevet til en livsstil. Jeg træner hver dag, og jeg er altid i form og er klar. Det vil sige, hvis verdensmester skal være i morgen, så er jeg klar. Så jeg behøver ikke at træne op til noget. Man holder sig bare hele tiden i samme niveau. Hwarang Rødovre-klubben har hele tiden været på toppen af de danske taekwondo. Vi har altid været den førende klub både i kamp og i teknik. Vi har ligget i toppen, og vi har mange pokaler i vores skabe, som vi har vundet mere end 10 gange. Vi kan starte fra alle mulige forskellige vinkler og niveauer og kommer fra forskellige kår. Men så snart vi er i klubben, så er vi alle lige. Vi bliver alle behandlet lige. Og dem, der trænger til hjælp, de får hjælp. Og dem, der er dygtige, de får de skub, de skal, sådan så de kan opnå deres mål. Den Taekwondo-forbund har for et par år siden udnævnt Rødovre Hwarang Taekwondo Klub som et udviklingscenter og med støtte fra Team Rødovre. Og vi kørte helt fra, hvor vi har børnene, nede i kadet, talent og elite. Og allerede nu, efter 2. år, så har vi kadet, som er udtaget til allerede til EM og VM. Og det vil jeg sige, vi har følger vores retningslinjer og følger med vores standard. Og klubben her, det er jo et socialt og meget aktiv klub. Vi er med til arrangerer mange store, nogle af de største turneringer herhjemme i Danmark, og nogle af de højeste kvalitetsturneringer i Europa. Og det er ikke kun sport, men det er også socialt, således at der er mange forældre her i klubben, som er med til at sørge for, at vores medlemmer og vores hverdag er et godt sted at være. Og det er det. Så nu nok med omklædningsrumsnak. Så lad os komme i gang. Kom ud og få sparket lidt og få lidt god tid med hinanden. Lad os gøre det.